du det søge? Kysser det her. Ja, kysser. Det er så fint. Ja, det var så fint. Ja. Du er så sød, ja. Du er så fin. Ja, det er så fint. Du er så fin. Ja, hvor er dine øjne? Hvor far se dine øjne? Hvor er de her? Ja, det er så fint. Det var så fint. Ja, den er så fin. Du er så fin. Mag du en knokker, du skal ski? Jo, du skal. Jeg kysser dig. Ja, så. Ja, det er så fint. Hest. Hest. Du er så fin.